I den her video, der vil jeg vise, hvordan man lige kan kredse lidt ekstra om sin italienske aflukning. Jeg har lavet en prøve her, hvor jeg har slået op med italiensk opslag. Og når man laver det opslag, så starter man med at slå op, og så strikker man to pinde dobbeltstrik. Og det giver altså sådan en lækker, fyldig opslag her. Og det samme, det kan vi altså gøre, når vi lukker af. Så inden vi går i gang med at sy vores aflukning, så strikker vi to pinde dobbeltstrik. Og jeg har det på rundpind her. Jeg vil starte med at strikke mine retmasker og flytte mine vrangmasker. Så jeg strikker en ret, og så skal jeg have garnet foran arbejdet, det vil sige, at jeg sætter min højre pind ind bag ved garnet, og så flytter jeg min vrangmaske, og den går jeg ind i herfra, ligesom hvis den skulle strikkes vrang. Så sætter jeg den herover, sætter garnet tilbage og strikker en ret. Foran med garnet, vrang løst af, tilbage med garnet, ret. På den måde, der får jeg strikket alle mine retmasker med dobbeltstrik. Det gør jeg bare pinden ud. Nu er jeg ved at være tilbage ved omgangens start, og har nu strikket alle mine retmasker. Så nu skal jeg i gang med at strikke mine vrangmasker. Og det gør jeg ved at flytte mine retmasker og strikke mine vrangmasker. Og der skal jeg have garnet bag ved arbejdet. Og mine retmasker, de skal flyttes, som om de er en vrang. Det vil sige, at jeg går ind i dem herfra, ligesom hvis den skulle strikkes vrang. Så jeg flytter altså bare masken, sådan der. Og så strikker jeg en vrang. Og garnet skal hele tiden være bag ved arbejdet, når jeg flytter de her retmasker. Og det gør jeg også bare ind til omgangens start igen. Nu er jeg henne ved omgangens start igen, og har nu strikket to pinde dobbeltstrik, så jeg har strikket alle mine retmasker en gang, og alle mine vrangmasker en gang. Så det svarer til en pinde rib. Og det jeg så bare gør nu, det er, at jeg syr min italienske aflukning. Så hvis du kender italiensk aflukning, behøver du ikke at se med. Hvis du ikke gør, så viser jeg det også lige i den her video. Jeg har fjernet min markør her ved omgangens start, og så har jeg klippet mit garn, og længden på den garnende her, den er cirka 3 gange det stykke, som jeg skal lukke af, og så lidt ekstra, fordi jeg hader at løbe tør. Så har jeg sat det på en uldnål, som er sådan en nål her uden spids, som jeg bedst kan lide at sy med. Når man skal sy sådan en italiensk aflukning her, så skal alle masker syes 2 gange, og de skal syes enten som en retmaske eller en vrangmaske. Og når jeg skal sy som en ret, så vil det sige, at jeg tager masken herfra, ligesom når man strikker ret. Og når jeg tager den som en vrang, så gør jeg det herfra, ligesom når man strikker vrang. Men til at starte med, så har jeg lige sådan to indledende øvelser på de to første masker her. Og der tager jeg min retmaske og syr igennem, som var det en vrang. Og så skal jeg have fat i min vrangmaske, og det skal jeg gøre ved at føre garnet fra vrangsiden her om på retsiden. Jeg trækker det lige igennem. Og så syr jeg den her vrangmaske ret. Sådan der. Så er jeg klar til at gå i gang med det, der bare skal gentages. Jeg flytter lige den her, så den ikke er så meget vejen. Nu har jeg en ret forrest. Den tager jeg ret af. Og så går jeg vrang i den næste retmaske på pinden. Og så hiver jeg garnet igennem. Så har jeg en vrangmaske forrest på pinden. Den har jeg allerede syet ret jo. Det gjorde vi før. Så den tager jeg vrang af. Og så skal jeg sy denne her vrang ret. Og det man kan gøre, det er, at man kan sætte garnet ind sådan her, som vi gjorde før. Og så kan man tage den med det samme, sådan her. Det gør jeg ikke, når jeg sidder med en meget lang tråd. Jeg synes, det slider lidt mere på garnet. Og jeg synes, at det filtrer nemmere, når man gør det på den måde. Nu har jeg en ret forrest. Den tager jeg ret af. Og så syr jeg vrang igennem næste maske.
Så har jeg en vrang forrest, vrang af, og ret igennem næste. Og der hiver jeg altså lige garnet igennem først, inden jeg tager den ret. Jeg bliver ved med at være hård her. Sådan der. Så har jeg en ret, der ryger af, og vrang i den her. Så alle masker bliver altså syet to gange, og først så bliver de syet som det modsatte af, hvad de er. Altså når vi tager dem her som anden maske på pinden. Og så bliver de taget af som det, de er, når de er forrest på pinden. Så nu har jeg en vrang forrest. Den ryger vrang af og ret igennem den næste vrangmaske. Ret forrest, ryger ret af og vrang igennem den her. Og man skal selvfølgelig passe på, at garnet ikke snor op her. Sådan der. Vrang forrest, skal vrang af og ret igennem næste. Nu kan vi begynde at se aflukningen her. Hvordan den bare sådan fortsætter rundt og bliver helt usynlig. Jeg gør det lige pinden ud. Nu er jeg henne ved de sidste fire masker, og jeg gør altså ikke noget anderledes her. Jeg gør fuldstændig som før. Retmasken bliver taget af ret, vrang igennem næste retmaske. Så nu er den her retmaske syet en gang. Så tager jeg vrang, vrang af og syr ret igennem den sidste maske her på pinden. Sådan der. Jeg får virkelig mange spørgsmål til, hvor meget man skal stramme, når man laver sådan en aflukning her. Og det er rigtig svært at beskrive på video. Du skal ikke trække den helt stramt til. Du skal trække den til, sådan så masken ligger så pænt. Og det kræver træning. Så øv dig på en lille prøveklod først. Sidste to masker, de er allerede syet en gang. Det gjorde jeg før. Så jeg tager min ret af. Og så syr jeg vrang igennem den sidste vrangmaske her. Og fordi vi jo strikker rundt, så strikker vi i spiral, så der vil komme sådan et hak her. Jeg plejer, når jeg skal montere den her, at lige gå ind igennem her i den første retmaske. Og lige få lidt samling på det fra den sidste vrang her. Sådan her. Og så hæfter jeg bare ender på den her tråd. Så nu har vi altså en flot aflukning, der er sådan helt usynlig. Og har en rigtig god fylde, fordi vi har lavet de her to pinde dobbeltstrik.